Archie, hvis bil er det? Det er min. Skøn, ikke? Nå, Archie, hvor gør vi af den drink? Ja. Hvem er du? Nå, selvfølgelig, ma'am. Mit navn er Harvey Manfredsen. Jeg kommer fra CIA. Fra CIA? Det er korrekt, ma'am. Som jeg lige var i gang med at fortælle deres mand, inden jeg var nødt til at låne jeres smukke badeværelse, så har vi en KGB-afhopper i et sikkert hus i nærheden, og vi er i gang med at afhøre ham. Og jeg tjekker husene i nærheden. For hvad? Ja, for KGB. Men er der nogen fare? Nå, nej. Ej, der er ingen fare. Vi kan bare godt lide at holde alle informeret. Nå, Archie, tak for drinken. Jeg finder selv ud. At holde alle informeret? Ja, for ikke at skabe nogen panik. Men er det ikke hemmeligt? Du har ingen anelse om, hvor hemmeligt. Men hvorfor fortæller I så folk om det? Det er et røgslør. Det hvad? Det er dobbeltbluff. Hør, ma'am. Du ved tydeligvis ikke noget om efterretningsarbejde. Det er en rød XK27-teknik. Min far arbejdede for Secret Service her Manfred St. John, og jeg ved udmærket godt, at man ikke holder offentligheden informeret, når man har en KGB-afhopper i nærheden. Nå, kan man ikke det? Ikke medmindre man er født sindssyg, eller bare er umodeligt dum. Du skal ikke kalde mig dum. Hvorfor ikke det? I englænder tror I er så pisse overlegne. Men ved I, hvor I ville være uden os? Gode gamle USA! Det skal jeg sige dig! I ville være det mindste fucking provins i det russiske imperie! Så du skal ikke kalde mig dum, dame! Du skal bare takke mig! Jamen tak for, at I holder øje med os alle sammen. Uden os ville I alle tale tysk! I ville synge Deutschland, Deutschland, über alles!